Et hold vindmølleteknikere fra Vattenfall gør klar til afgang fra Klintholm Havn. Forud venter 45 minutter salas med CTV'en Boulder, der har sat kurs mod de 72 havvindmøller på Kriegers Flak. KF Bravo, Boulder og Kaller. Hej, jeg hedder Michael Hansen og bor her i Klintholm Havn og arbejder for Vattenfall som vindmølleteknikker. Ja, lige meget goddag igen, KF Bravo. Vi har lige en mand, vi vil gerne sætte op til det. Kan vi få grønt lys til at pusse på? Ja, det kan I i hvert fald. Der er grønt lys. Det er bare fint, Michael. Vi kommer ind her lige om et par minutter. Det er bare fint. Jamen, jeg er servicetekniker hos Vattenfall, og mit job består i at servicere og fejlfinde på vindmøllerne derude i Kriegers Flak. Han er på substation der på KF Bravo. Og så skal vi spørge efter, om vi må gå det den sejl hen til, inden vi gør det. Det er et fedt job. Det er spændende og udfordrende. Og det gælder både det eltekniske, som jeg er uddannet i, men også bare i forhold til, at jeg skal sejle derude og komme på møllerne i forhold til vejr og vind og sådan nogle ting. Så det er et spændende og udfordrende job. For inden der har vi fået tilladelser fra MCC. Det er dem, der bestemmer, om vi overhovedet må gå til nogle møller eller substation. Hvordan er det at sejle ud? Jamen, det er for det meste fint. Der er enkelte dage, hvor det er lidt udfordrende også i forhold til vejret. Så der er selvfølgelig begrænsninger på, hvor dårligt vejr det kan være for at komme på møllerne. Men vi kan sagtens få en lille rusketur herude i nogle dage, det kan vi sagtens. Sikkerheden er i højsædet, når vindmølleteknikkerne skal fra CTV-skibet og over på møllerne. I dag er vejret efter omstændighederne fint, og teknikerne kan uden problemer få fast grund under fødderne. Der er 72 188 meter høje vindmøller, samt to transformerstationer på Vattenfalls Kriegers Flak havvindmøllepark i Østersøen. De serviceres af vindmølleteknikere, der sejles ud fra servicehavnen i Klintholm Havn på Møn. Vi har været ude på OSS'en, som er en af vores transformerstationer her på Kriegers Flak. Så nu er på vej tilbage til Klintholm Havn? Ja, vi er færdige for i dag. Hvordan er det at have sådan en arbejdsdag ude på vindmøllerne på Kriegers Flak? Jamen, det kan være meget afvekslende og meget uforudsigeligt. I dag har heldigvis været en forudsigelig dag, men det kan også sagtens være det modsatte. Jamen, noget af det, jeg arbejder meget med i øjeblikket, det er højspænding. Og det er meget anderledes end, i hvert fald noget anderledes end at skal skifte stikkontakter og særligt på Jensen. Så. Kan du forklare, hvordan det er anderledes? Jamen, det er selvfølgelig, der er et faremoment i det selvfølgelig. Selvom der er rigtig meget, utrolig meget sikkerhed omkring de ting der, så er der jo et faremoment i det. Man skal ikke, begår kun fejl en gang. Det har da været spændende og udfordrende, og mange nye ting, man skulle lære. Og mange nye, eller i hvert fald en del nye grene af mit fag, jeg er uddannet elektriker, som jeg har skulle lære her. Så nogle ting, jeg ikke har arbejdet med tidligere. Har det været svært at lave den overgang fra at være elinstallatør i land til at være vindmølletekniker på vand? Ja, det har været udfordrende, men jeg trænger også til nye udfordringer, så jeg synes, jeg har været glad for det her. Jeg har ikke... Jeg synes, det har været spændende at skulle igennem den proces der, og jeg er ikke helt igennem processen endnu. Jeg har stadig en del at lære herude. Så. Især nu, hvor elpriserne er så høje, så sætter vi der lidt nære i at sørge for, at vindmøllerne snor så meget, de overhovedet kan hele tiden. Så en dag som i dag, hvor det blæser fint, så er der vel masser af grønstrøm? Ja, der er en god produktion i dag, ja. Det er der bestemt. Jamen, det vil jeg da bestemt anbefale. Altså, dels er det en god arbejdsplads at være på her hos Vattenfall Kriegers Flak, men generelt så er vindbranchen jo et sted, hvor der er en kæmpe udvikling og masser af muligheder, både her, men jo også mange andre steder i landet, og både nu og de næste mange år frem. Så det vil jeg bestemt anbefale.
Jeg arbejder 7 dage ad gangen i 12 timer, og så er vi efterfølgende 7 dages fri. Så det er nogle lange arbejdsdage. Så, men altså, der er jo sejltiden her frem og tilbage, hvor man kan slappe af, så det er ikke 12 timers effektiv arbejdsdag. Er det en god måde at arbejde på? Jeg kan godt lide det. Jeg synes, det er jo dejligt at have 7 dage fri efterfølgende, selvom det er nogle lange dage, men det kræves også herude, hvis vi skal nå at få noget fra hånden, og når vi har så lange sejltider her frem og tilbage, så kræver det at være herude lidt ekstra timer.